Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg skal til at brodere nogle drikkebrikker. Og hvad er det lige så nogle drikkebrikker, det er for nogle? Det er de her, vi lægger under vores kopper eller glas, så ikke vi får render på bordene. Denne her drikkebrik skal jeg brodere her på min FAF Icon. Og den er simpelthen et in the hoop projekt, som jo betyder, at alt bliver lavet i broderirammen hele muligheden. To lag filt, et broderi og en fin afslutning rundt i kanten. Jeg vil lige guide jer igennem, hvordan processen er. Selve projektet In The Hoop, jeg skal lave, det har jeg fundet inde i MySewNet. Og hvis du har Premiere Plus 2, så ligger det også deri. Det er lidt forskelligt i de forskellige programmer, om det er på engelsk eller dansk. Jeg starter med at åbne mit MySewNet-program, og så herude på forsiden, der har jeg forskellige muligheder, og jeg skal ned og finde det, der hedder Project in the Hoop. Så starter min side op her, og jeg får muligheden for at vælge forskellige projekter. Og jeg går så ind og vælger dem her, som hedder coasters. Det har de simpelthen ikke kunne finde et dansk ord for, men det er det, jeg kalder for en drikkebrik. Coasters. Hov, nu kommer vi til at trykke på hjulpen. Vi går lige derop. Sådan. Så har vi her et udsnit af forskellige muligheder af faconer, om de skal være runde eller firkantede eller hexagoner. Jeg går ned og tager den, der hedder rund og blank, fordi jeg vil gerne selv indsætte et mønster. Og så har jeg muligheden for her at vise PDF-instruktionerne, altså jeg kan få printet min syvejledning ud for eksempel. Men vi hopper videre og bruger instruktionerne her på skærmen. OK. Så tænker den lige lidt over sagerne, og så får vi her drikkebrikken frem, cirklen, og med de her applikationsmuligheder, der er i den, og hvor den ligger et lag ekstra bagpå. Og netop det der med, at den ligger et lag ekstra bagpå, der ændrer jeg en lille smule i syretningen, fordi jeg kan godt lide, at når jeg vender den om, at så har jeg ikke min bagside sting på mit broderi. Så følg godt med, fordi vi ændrer en lille smule i syretningen af, hvad MySewNet fortæller os, hvad vi skal gøre. Så skal vi finde et broderi. Jeg vil jo gerne have det her snifnuk her ind i midten af drikkebrikken. Og det ligger heroppe i Super Design. Og der går jeg herover i siden i kategori for at finde. Jeg tror, den her ligger inde i jul. Holidays hedder det nok. Der. Ja. Der var mit snifluk. Men alle de her super designs er jo velegnede til at bruge. Så jeg vælger snifnukket, snekrystallen her og trykker anvend. Og så bliver den automatisk placeret inde i midten af drikkebrikken. Nu har jeg muligheden for at justere på størrelsen. Og ved at holde shift nede, så ændrer jeg den i begge retninger på én gang. Jeg synes, det her det er noget, der skal være centreret og være en. For at ændre størrelse, kan jeg så trække i bjælkerne her. Og jeg vil gerne ændre dem ens i begge retninger på én gang. Så holder jeg shift-knappen nede. Og så trækker jeg med min mus, så jeg har den ønskede størrelse. Jeg vil lige gerne have den placeret inde i midten. Så jeg går op i hjem. Og så går jeg hen i centrer i ramme, og så bliver den rykket ind på midten. Så nu har jeg mit snifnuk lavet større og passet ind i midten af broderiet. Nu skal jeg så have kombineret vores broderi, fordi vi har lagt et snifnuk oven på vores drikkebrik. Så jeg går herop i kombiner, og vi trykker kombiner alle. Sådan der. Så har vi nu farveskalaen vist herover, og vi er klar til at sende broderiet over til vores symaskine. Eller du kan eventuelt gemme det på en USB-pind og overføre det på den måde. Nu er jeg så klar til at få broderiet over i maskinen, og her vil jeg sende det direkte. Så jeg vælger at gå op i filer og send. Og så spørger den, hvilken en symaskine. Jeg har den, der hedder Stoffersy.
skal lige sige ekspres til min enhed, og jeg vælger stof og sy, det er min symaskine. Og så trykker jeg send. Og så skriver den der, at send et design til maskinen. Hov, sørg mig om ikke, der sker noget herovre ved siden af mig. Og der kom broderiet over. Men du som sagt også læg det på USB-stik og putte det i din maskine via et USB-stik. Så skal vi sy. Jeg har forberedt min ramme 120x120 med almindelig riveflis i. Hvis din riveflis er af den tyndere art, så læg den dobbelt. Vi skal have en god, stabil bund at brodere på. Og så er vi klar til at sige syning af broderi. Jeg får lige nogle ting, jeg skal huske her. Jeg har min rigtige stingplade på og min rigtige broderfod. Sådan der, og den rigtige ramme kommer på nu. Sådan. Og jeg har trådet med en mørk sort tråd, fordi jeg har valgt det her sorte filt, vi skal brodere på. Så de første sting er de her indledende sting, der viser, hvor jeg skal lægge mit stof ind. Og det er simpelthen den første tur, den tager. Så vi kører lige en runde her, uden noget som helst andet end riveflislinen i rammen. Jeg her en stopkommando i motiv, og det betyder, at nu er den klar til, at jeg lægger mit stof ind. Nu har jeg en god placering efter, hvor jeg skal lægge mit stof ind. Så jeg lægger filten ind her, så jeg dækker mine stikninger hele vejen rundt. Og lige denne her tur, der kan jeg faktisk godt lide at bruge fodpedalen. Jeg kan også godt bruge maskinens start-stop-knap, men lige her, også fordi jeg tit har fingrene nede omkring for lige at holde fast, så synes jeg, det er rart at bruge fodpedalen, så jeg kan stoppe op. Og der tager jeg simpelthen en tur rundt mere her, hvor jeg får dækket den første stikning. Det filt, jeg bruger, er helt almindelig dekorationsfilt. Og en tur rundt den anden vej. Og det bliver selvfølgelig lukket rigtig godt, og det er jo, hvis det ikke er filt, hvis det er stof, der tavler, så skal kanterne jo være forseglet rigtig godt med stingene her. Og så får jeg min næste stopkommando. Så er det her, jeg bryder lidt ind i rækkefølgen, fordi jeg vil gerne have mit snif nu broderet, inden at jeg skal have bagsiden på, så jeg får dækket de her bagsidesting. Hvis jeg lige trykker på Ghost Mode, så kan jeg se, hvad det er for nogle farver, hvor det er farverne syr hen. Så hvis jeg trykker på denne her, så kan jeg se, det er den stikning, der ligger ude i kanten. Og den har jeg ikke behov for at lave endnu. Jeg skal ned og have fat i det, der har vedrører broderiet. Og det kommer der. Så vi hopper ned til farve nummer 3 og sætter min turkise farve på. Så fik jeg den turkise farve på, og nu er jeg klar til at sy min snifnuk. Og der er jo en pæn portion sten, så det er her, der lige er tid til at tage en lille kaffe imens. Så fik jeg broderet mine hvide sting oven i det tyrkise, og selve broderiet herinde i midten er nu færdigt. Og det siger jeg ok til. Men vi er jo ikke helt færdige, fordi nu skal vi have bagsiden på, og vi skal have lavet de afsluttende stikninger rundt i kanten. Så jeg tager rammen ud af maskinen, stusser lige lidt til her, og så sætter jeg bagsiden på, og det gør jeg med tape. Jeg skal lige have de værste tjavser væk, men de bliver jo altså dækket. Så jeg lægger det her filt henover, så jeg dækker det syede område. Og så bare med almindelig tape
sætter jeg dem fast her i hver side. Og det er lige for at holde styr på. Man kan også bruge spraylim, hvis man vil det. Men det er jo simpelthen for, at bagsiden ikke krøller sammen, når vi nu begynder at sy rundt i kanterne. Sådan her. Så skal jeg lige have den sorte tråd på igen. Så nu starter jeg sådan set hele processen forfra. Nu vil jeg godt nok få de her ekstra stikninger, der viser, hvor jeg skal placere, og som holder stoffet fast. Men jeg synes ikke, det betyder noget. Det giver bare et ekstra hold i sammensyningen af top og bund. Så jeg kører lige de her to ture rundt, hvor jeg får stopkommandoerne ind imellem. Og nu har jeg altså filten på undersiden, som nu bliver syet fast til det øverste lag her. Og ja, ignorerer egentlig stopkommandoen og fortsætter igen. Sådan der. Og nu kommer så den zigzagstikning, der skal ligge ud over kanten. Så er jeg klar til at lave den tætte zigzagstikning rundt i kanten. Og jeg har jo sort broderiundertråd i, så hvis du nu havde en rød farve her, så ville det være smart at have en spole med den samme røde farve i undertråden, for den her bliver jo ligesom set på for- og bagside. Jeg lavede den sidste farve rundt i kantstikningen her med den turkise, og nu er broderiet færdig. Så skal vi have det ud af rammen. Sådan her. Og nu har vi her uden nogen bagside af vores broderi. Den sidder her på forsiden, men den bagsiden dækker vores vrangside af broderiet. Af med tapen. Og af med riveflisen. Og det går jo meget nemt, når det er riveflisline. Og så skal vi have klippet rundt om vores broderi. Her, lige langs med kanten af satinstingen. Og nu er det her sort, så det er vigtigt med et godt lys. Og når man klipper, så er det med at tage nogle lange, jævne klip. Altså ikke små, hakkede klip. Skub saksen frem i ligesom samme spor. Og vi skal selvfølgelig ikke klippe stingen over. Jeg har været lidt fedtet her med mit filt hernede i bunden, der lige til kanten. Hvad kan man lære af det? Ikke at spare på materialerne. Men I kan godt se, at jeg har overhovedet ikke saksen ude af mit spor. Jeg presser ligesom saksen rundt i den samme bevægelse hele vejen rundt her. Sådan der. Og så har vi nu en fin
drikkebrik med et flot motiv centreret i midten og en fin bagside. Jeg skal lige have stusset min starttråd fra især den farvede her. Den er til at få væk. Så et herligt projekt in the hoop kombineret med mit MySewNet program flyver over i maskinen og så broderer, og jeg får et færdigt materiale uden at have gang i symaskindeling. Jeg synes, det er nogle sjove ting, man kan få ud af det, og det giver virkelig effekten af at bruge en broderimaskine. Rigtig god fornøjelse.